Som skal sejre for evigt! Jeg kan også være lige så høj. Nej, fordi jeg er noget lavere. Oh! Ja. I røg og dampe! Ja, i røg og dampe. Jeg tror, at han har røget det, men hva? Ja, kom, jeg kan ryge, hvad jeg vil. Nå, skal de ikke starte... Ryg af helvede til, Kardin! Skal de ikke starte op og sove til middag? Vi stopper og lammestej. Lammestej. Som om, at der er noget, der står.